Casino. Nej, man skal ligesom ikke warp til casino for at komme til casino, vel? Er du dum eller hvad? Jamen, hvor streng han er altså for dum. Hvor fanden har vi lært ham at gå i skole, altså? Det skulle komme fra jer. Nu holder du fandme kæft. Jeg skal lige sælge noget pant, okay? Altså alle andre næsten Vi skal 7 gange så meget. Vi er sygt gode forældre, okay? Så du skal bare holde din kæft. Du er Fuck, der er dårlige mange. forældre. Fuck, der er mange politimænd. Stop kun Men adgang. I er så glade for det, ikke? Jamen, vi er jo kriminelle. Kun adgang for borgere. Jamen, vi er jo ligesom sådan pænt meget kriminelle, så vi kan ikke. Nej, men det kan han heller ikke. Bare til dig. Er vores lille søn også kriminel? Nej. Det er godt. Okay. Han har været i fængsel. Har du hørt om det? Nej, det har jeg ikke. Det har han ikke fortalt mig. Nej, jeg har ikke. Fortæl han dig ikke om, at da han slog en masse børn ned? Nej, jeg har ikke slået børn ned. Har du gjort det, skat? Nej, de drillede mig først. Det giver dig faktisk rigtig god grund til at slå dem ned. Det var helt okay. Ja, det vil vi også have gjort, jo. Vi har jo bare et jernband liggende i baglommen, men... Ja, i bagagerummet. Ja, vi har med sådan en... Skal jeg være tryg ved at være ved siden af jer? Det er bare vores hverdag. Ja, og så i min side af bilen, der har jeg en økse i bagagerummet. Slap Jeg af. kan godt forstå, at jeg var i fængsel. Jeg har ikke været i fængsel endnu. Jeg er blevet løsladt nu. Ja, men Hey. har du ikke set de 2 pistoler, jeg har i baglommen? Og Oliver, skat. Der er en hver baglommen. Skat, jeg står her. Skat, kom her. Har du set mine sko? Der er penge i en dreng. Har du så kigget i mine sko, der ligger jeg sådan i... Kan du lide din mor på min? Kan du lide din mor på min? Skat, kom her. Må jeg ikke få nogle poletter, så jeg kan spille alle dine penge op? Ja, men vi skal lige finde et sted, hvor der ikke er, hvor der ikke er så mange. Jamen her, der er ikke så mange. Der kan vi bolle i en hæk. Herhen. Lige her. De stiller her bagved. Galaxy, fuck af med dig. Så går du væk. Victor, fuck af, ellers får du ikke nogen penge inde på survival. I fandme nogle bøsser, der Galaxy, fuck af med dig. Galaxy, fuck af med dig. Galaxy! Jeg har ikke gjort noget. Galaxy, hvis du bruger den der, så flipper jeg. Hvis du bruger den der, så flipper jeg virkelig på dig. Galaxy, Den er oppe. Galaxy, drop den der. Drop. Nej. Galaxy, kom med den. Jeg står lige bagved dig, Galaxy. Galaxy, Det her, der. hallo Galaxy. Ja, Galaxy, vi skal faktisk bruge den. Jamen, jeg er kriminel. Galaxy, giv den så. Du er lovlydig. Du kæft. Ja, giv os Nej, den. jeg er løsladt. Giv os den, din luder. Ja, kast den nu, Tim. Giv os den, din drengeluder. Jeg kaster den op i luften. Kom så med den. Du skal ikke kaste ned på oplæg, er du dum eller hvad? Det er da arvet for din far, du har. Hvad fik? Det gør Galaxy. Nej. Galaxy, drop den så. Okay, lad os se. Nej, Galaxy, jeg mener det helt seriøst. Lad være med det der. Drop den. Jeg fik den. Jeg fik den ikke. Jeg fik den, Oliver. Nej, kom med. Vi bliver nødt til, vi har flere, vi bliver nødt til at smide det sted hen, hvor han ikke kan komme med. Okay, kom så skat. Hallo Galaxy, fuck lige af. Vi vil gerne lige være alene. Mig og din far, vi skal lige have en bolle i en hæk. Det vil du helst ikke høre, hvordan det lyder. Hvor bliver du af? Skat, jeg hakker ret meget lige nu. Jeg står henne i hjørnet, skat. Skat, jeg står henne i hjørnet. Ja, du skal komme ud. Nej, fordi vores søn kommer, han er en lortesøn. Hallo Galaxy, fuck af med dig. Hallo Galaxy, jeg mener det skrid. Jamen, jeg tænker, vi smutter et andet sted end din casino. Ja, det er nok ikke så klart. Må jeg ikke også få en billet? Nej, det må du fandme ikke, din luder. Her, Det vi gjorde. her. Han er her stadig. Nej, det er jeg ikke. Bare crouch og giv mig den. Kom herover i hjørnet. Se, kom her. Jeg tror, den her video lag... Hallo Galaxy, fuck af. Bare drop hurtigt. Ja, Har du sin kamera, skat? Ja, det har jeg, skat. Jeg tror bare, det lægger helt vildt meget. Det lægger helt afsindigt. Havde du ikke noget svær til mig? Det her, det vil sige, at det ligger i banken. Eller er du grådig? Det ligger i banken, svært. Og egoistiske svin, man gider ikke engang give din kone et svær. Måske var det en fejl at gifte mig med dig. Nå, men har I nogle billetter til mig? Nej, selvfølgelig har vi ikke det. Du er bare vores lortesøn. Så. Nej. Der er rullet jackpotten lige forbi, skat. Okay, jeg siger, jeg får. Jeg vandt lige Iron, skat. Er det godt, skat? Nej, det er ikke godt, skat. Ja, skat! Det er milliarder! Det var dårligt. Det var lidt noget lort af. 1950! Ej, det var noget lort. Sådan! Så er vi i gang. Altså, jeg fik lige en... Altså, jeg stiger. Først Iron, og så guld. Det er fint nok, Nå,
hvad skal jeg lave? I må jo vise mig rundt, ikke? Nej. Jo. Der fik jeg så lige guld igen. Det er så lidt uheldigt. I viser mig vel rundt, ikke? Så får vi guld, og så fik jeg guld. Heldigvis jeg ikke kan bruge penge på det med selv. Så. Jeg har sådan 3 billetter til dig igen, men skat, men den der skal lige væk. Skal den der lige væk? Jeg var også en billet. Jeg var også været lidt heldig. Nej, det skal du ikke. Kom så. Der er et pokestop. Jeg skal lige tænde for min app. Er der pokestop? Hvordan tænder man på sådan en app? Det ved jeg ikke. Okay, Ja, sådan der. kom der. Kom så, vi skal have det samme. Skråstreg point. Shop. Shit, det er bare make it rain, altså. Thank you. Er du med igen? Ja, jeg går lige ind og vinder lige jackpotten. Det kunne være rigtig rart. Så kunne jeg lige købe nogle svær og noget. Det er dejligt, at alle de her penge, de var gratis for os. Kan jeg tage pokestop? Hvorfor kan jeg ikke tage det? Du har allerede taget det. Der står på en shop, så fordi du har taget det. Der fik jeg lige en diamant. Der står der findes 10 pokestop. Ja, fik jeg ikke. Prøv igen. Ja, jeg fik en moral. Har I set min limousine? Men når vores limousine står derude, Nej, den er min. altså men den vi købte til dig, fordi vi tænkte det var synd for dig. Ja, du var så fattig. Køb kun en lommepenge. Skat, jeg har over 3.000. Skat, jeg har over 3.000. Altså, Hvordan har jeg overhovedet så mange penge, efter jeg har været i fængsel? Det er fordi, vi er nogle røvhuller. hvor mange penge har du? Jeg har 3.800. Jeg har kun Altså, 3.000. min limousine, den er klar til at se videre. Skal jeg lige spørge dig om noget? Ja? Kom lige hen. Synes du, jeg ligner en pingvin? Nej. Ja, det gør du da. Du har sådan en pingvinfjæs. Hørte du vores søn? Sådan en kæmpe stor øjenbryn og sådan en pingvinsnude og hvid på maven, og selvfølgelig har du et jakkesæt på, men du er sort, og du er helt skaldet, og du har sådan gul i siden. Fuck, du er racist. Nå, Oliver, skal vi tage limousinen? Nej, det er min limousine. Kan I så holde jer væk fra den? Vi tager limousinen. Jeg har brugt mine penge på den. Det er os, der har brugt penge på den. Det er jo lidt Lommepenge. Bare sæt, jeg tager den anden limousine. Den stjæler jeg. En gang i fængslet gør ikke nogen forskel. En gang eller 2 mere, det gør ikke nogen forskel. Jeg gider ikke være sammen med vores søn. Det er min limousine, det der. Så kører vi fandme. Kom her, skat. Og skal vi ikke lige hen til banken og hente et svær, sådan så vi kan flække nogen? Ja. Vi skal jo røve en butik, skat. Jeg vil være med. Nej, det må du ikke. Ja, du kan det her. Vi bliver nødt til at lære ham noget, jo. Ja, du kan købe noget mad til os. Vi er jo lidt tvunget til at lære ham et eller andet. Okay, vi skal lige til banken. Hvorfor går du den vej? Fordi man kan komme til banken den vej. Du kan også bare følge den store vej her, og så kommer du direkte hen til banken. Jamen, vi skal være snue. Og det er jeg ikke. Jeg er kriminel, det kan folk godt lide. Vi må ikke blive opdaget, jo. Skat, jeg vil ikke i fængsel igen. Ja, det var den forkerte vej, det her. Jamen, vi er derhenne nu. Okay. Det er faktisk banken. Er vi det? Vi er det billigste. Skal I på Burger King? Ja. Og skat, Bøf koster 1 krone mindre. skat, jeg må nødt til at løbe nu. Løve? Ja, jeg skal afsted nu. Jeg skal på natarbejde, så må vi nødt til at røve i morgen i stedet. Okay. Okay, I røver bare lige en butik, så jeg kan lære mig lidt. Okay, vi ses. Vi ses. Hej.